svensken er sendt med den sidste færge. Der er stilhed efter storm 13 km syd for Skagen. Jeg tror ikke, der er noget, der er særlig vildt. Det tror jeg ikke. Det er, at jeg får kartofler senere i dag. Det er det vildeste, der kan ske hurtigt på en onsdag. Jo, vi synes, det er dejligt, når de kommer om foråret, og det er dejligt, når de rejser om efteråret. Hvor mange værelser er der ledige lige nu? Alle 22 styk. Er der ikke en eneste gæst? Ikke en. Er det meget tomt? Det er træls, ja. Det er tomt. For få uger siden mindede Hotel Inger til forveksling om Bilkas Havecenter en lørdag formiddag. Men en onsdag i oktober er der langt frikvarter fra storbyturisterne, også på Ingers Hotel. Efter 51 år i branchen kender hun sit efterår på den underlige stilhed og de iskolde hotelgange. Behandlingen sagde jeg ordentligt. Så får de andre lov til at komme igen. Det skal du nok klare for. Det skal jeg nok klare for. Og er der ingen gæster, så kan hun til gengæld altid jage hotellets kat. Katten er bare ind. Hey. Ja. Det tror jeg skulle bare have sig med. I en stilsikker gummistøvlette mød Hulsis sidste turist, fru Vibeke Kokholm Glenberg. Hun har fast bopæl i Holte, men residerer gerne i kandestederne få kilometer fra Hulsi. Når du taler med vennerne, er du så i kandestederne, eller er du så i Hulsi? Jeg er i kandestederne. Det er jeg. Det har været, kan man sige, lutter og fine mennesker, der har været her. Men du bliver nødt til at handle ind her i Hulsi? Det bliver man nødt til. Man skal jo have et sted at handle ind. Hvem siger i øvrigt, at Hulsi ligger helt i dvale med en kontrolleret mellemgas, bryder den 73-årige Ejner Nielsen stilheden. Han er kørt 28 km fra Frederikshavn. Skal du have kaffe i dag? Han er på en rutinemæssig onsdagstur til Hulsi til kaffe og en kæk kringle på Ingers Hotel. Er det hver onsdag klokken 3? Ja, det er. Ja, det er. Jo, jo. Der har været 5 minutter i 3. Men ellers er det. Jeg har modtaget bare klokken 3. Balletmester Hans Bæk. Og der er faktisk kommet mange kendte. Når nu alle jeg kører 4, 5, 8 kilometer ned i byen, så bliver bilen jo aldrig varm. Så er det helt sodet til. Når jeg kører der her til uge, så får jeg bilen varmt op. Og så går den altid. Har det også noget med Inger at gøre, du kommer? Ja, for hun er også skøn. Det er hun. Jeg kan faktisk lide dem alle sammen. Bare de er penge med hjemmefra. De siger, det er dig og købmanden, og så Hotel Inger, der tjener penge her. Det er dig og købmanden, og så Hotel Inger, der tjener penge her. Ja, og så er de også godt forvaret, når de... Jamen, det er mig og Hotel Inger og Gårdlund. Har du ligner ikke en, der lider nød, vil jeg sige? Jamen, det er dejligt at se. Det er jo faktisk sådan et velfærdsland, som vi nu har, ikke? Så vil det jo kedeligt møde sådan en. Den væsentligste ting, der sker i Hulsi i dag, det tror jeg, Inger har vundet 4.000 kroner. Hotel Inger? Ja. Hvad har hun vundet? Jeg har lige været inde og hente i lotto. Se nu bare her. Jamen, Jesus, der bliver aldrig plads mere. 32 og 4.175. Jeg har vundet 4.175 kroner i lotto i dag. Er rigtigt? Ja. Og jeg vidste det ikke, det er mere det. Jamen, er rigtigt? Ja. Jamen, Inger, tillykke med det. Kommer igen. Altså, de retter bagefter, helt lige. Jamen, det. Men det ser også godt ud. Nu skal det fejre, som mor har vundet. Hvad skal pengene bruges til? Ferie. Er det rigtigt? Ja. Så kan Hulsi være Hulsi. Ja. Og gæster med gæster. Skål. Skål, Inger. Og vi skal have held og lykke med gevinst. Det burde være en anden gang. Ja. Så henter du den gerne. Men det er lige godt fantastisk. Drikker vi eller drikker vi ikke?